Hold da op, hva'? Men hvor har du fået taget det der billede hen? Det var til jule, sidste år, sådan, eller for 2 år siden. Ja. Vi håber, at Hugo er hjemme. Ej, må det ikke, han er der? Jo, det tænker. Så kan lige køre hurtigt hen over den her vandpøl, så det bliver våde alle sammen. Vi må se, om han bliver overrasket, Hugo. Nå, du kan se, de har også Nordsjælland på bilen. Er der det? Ja, det er der sgu. Hej. Hej så. Hedder du Hugo? Er det Hugo, vi er her? Må jeg stille ham løs? Ja, det må vi gerne. Du har fået... Hej. Du har fået Nordsjælland taget på os. Ja. Det er stærkt. Ja, hej. Vi har en gave med til dig, fordi at du har sæsonkort til vores kampe og sådan noget. Det er vi glade for. Må vi godt komme ind? Hej. Hej. Mikkel. Hej. Hej. Hej, Ole. Vi så også lige, der var Nordsjælland logo om i bilen også. Ja, ja. Der er det hele. Der er det hele. Nå, det er stærkt. Hej. Kommer du og ser os? Ja. Hvem er yndlingsspiller på holdet så? Godtryk. Er det Godtryk? Ja, han er også god, ikke? Nej, ja. Jeg laver ikke nok mål til det, vel? Du kan godt lide, når jeg laver mål. Ja. Jeg ved ikke, vil du have en autograf på trøjen, eller det vil du gerne have? Kan du da få en? Hold da op, hva'? Men hvor har du fået taget det der billede hen? Det var til jule, sidste år, sådan, eller for 2 år siden. Ja. Det er da meget sejt, hva'? Du har også flag og sådan noget. Kommer lige med til kamp også, eller bliver det hjemme? Det der kommer med til kamp. Kommer det der med til kamp? Ja. Så sidder du nede bag målet, sammen med de andre? Ja. Og råber og skriger også, hvis vi ikke gør det godt nok. Nej, det gør ikke. Nej, det er godt. Og du spiller også selv lidt herovre. Hvad vandt du her? Det var til Katamine Cup, hvor vi endte nummer 3. Når du har den her også? Ja. Nu har du 2. Ja. Så kan du skifte, så ingen har skarpt det her. Hugo, du får den her, ikke? Vi ses med vandet. Ja, vi ses. Det er godt. Ja, vi ses. Ha' det godt. Ha' det godt. Tak i lige måde. Oh, ej, hvad laver du? Sorry, det er fordi det der sæde er så, det er så lille. Nå, ja. Du var bare ved at vælge ned. Ja, det var jeg, hvis du var langs. Nå, okay. Det var så Hugo, så skal vi... Skal vi have tændt den? Ja. Skal vi videre til næste? Hvem er det? Det er Claus i Skæringe. Og det er endnu en sæsonkortholder. Nå. Ja. Nå, jeg taster lige adressen ind. Medmindre du kan finde dig hen. Det må du meget gerne lige finde frem til mig. Så må vi se, om Claus er hjemme. Ja.